Og velkommen til showet hedder Familie, og det hænger lidt sammen med, at jeg for 3-4 år siden lavede et show, der hedder Damer, fordi jeg virkelig elsker damer. Og nu handler det om familie, fordi jeg virkelig hader tanken om at skulle ud og tage afsted med damer en gang til. Det ville bare være tosset. Og så også fordi, at jeg gerne vil have min egen familie. Ja, og så i stedet for at gøre noget ved det ude i virkeligheden, så synes jeg altid bare, at det er nemmere at lave et show om det. Det var også sådan, jeg havde det med damer. Og I glæder jer allerede nu til efteråret, hvor mit nye show Større Pik kommer. Det bliver altid. Jeg tror i virkeligheden på, at vi alle sammen har den samme familie. Jeg tror bare, at man nogle gange glemmer, hvor mærkeligt det er. Jeg kom til at tænke på det for et år siden, da min storesøster Maj, hun blev gift. Og så sidder vi der, så er hele familien samlet. Sidder alle sammen i den samme side af kirken. Og kigger over på den anden familie. De andre. Og tænker, Jesus Christ, hvad fanden er det for nogle freaks? Hvad foregår der? Skal jeg fejre jul med dem? Er det et par dernede bagved? Indtil man kommer til at kigge på sin egen side af kirken og tænker, Jesus Christ!